Hej, mit navn det er Jeanne Ferry. Jeg er psykoterapeut, og så er jeg forfatter til bogen Kronisk Ramt. På den her lille video vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan du finder tilbage til din identitet efter at være blevet ramt af enten en hjernerystelse eller en sen hjerneskade. I mange tilfælde er det sådan med den her type skader, at de kan være usynlige for vores omgivelser. Og når noget er usynligt for vores omgivelser, så kan det faktisk også være rigtig svært at forstå. Så et af de råd, som jeg først og fremmest vil give dig, hvis du er ramt af en af de her typer skader, det er også at tale så åbent om det som muligt, fordi jo mere du får snakket med dine omgivelser, jo større chance er der for, at de begynder at forstå, hvad det er, du magter og hvad du ikke magter. Når vi kommer til det der med at finde tilbage til sin identitet, så er det også noget, der kan være rigtig svært. For normalt så rammes man jo først og fremmest af en form for chok, når man opdager, at man har fået sådan en skade. Dernæst så ryger man også ind i en tab- og sorgfase. Altså en fase, hvor man sørger over tabet af den identitet, man havde førhen. Det vil sige, at man sammenligner sig meget med det liv, man levede inden skaden, og det liv, man nu skal til at leve fremover. Og det er lige præcis her, at de fleste de går galt i byen. For den sammenligning, den tjener i hvert fald ikke noget godt formål. Så hvis du skal lave en eller anden form for sammenligning, så vil det bedste være for dig, at du kigger på fra det tidspunkt, du kom galt afsted, og frem til, hvor du er nu. At du simpelthen ser på, hvor meget der i virkeligheden er sket med dig i det tidsrum. Og du vil sikkert opdage, at der er sket temmelig mange ting. Du vil sikkert ikke kunne komme tilbage til det, der var før, men det er måske heller ikke meningen. Måske er meningen, at du nu skal finde en anden måde at leve livet på, og en anden måde at gøre tingene på. Det fordrer lidt, at du arbejder med din kreativitet, og også at du tør stole på, at det rent faktisk kan lykkes at få et liv med kvalitet igen. Hvis du har lyst til at vide mere om mig og mine ydelser, så er du velkommen til at klikke ind på jeanneferry.dk.